Vores tema er Danmarks tilblivelse og europæisk tilblivelse. Jeg har valgt problemformuleringen: hvad er et korstog, og hvordan har synet på korstogene ændret sig gennem tid? Jeg har valgt 3 problemstillinger. Den første er at redegøre for samfundsstrukturen med henblik på korstogene ud fra bilag 4 og 5. Den anden er at sammenligne begreberne jihad og korstog ud fra bilag 3, 7 og 8. Og forskellen mellem korstog og jihad 2003, som er skrevet af islamekspert Bernard Lewis. Til sidst har jeg lavet en vurdering af betydningen af korstogene på kort og lang sigt ud fra bilag 3, 7 og 8. Først vil jeg redegøre for samfundsstrukturen med henblik på korstogene ud fra bilag 4 og 5. I starten af 1000-tallet var samfundet i de største vesteuropæiske lande opdelt efter feudalismens hierarki. Øverst var kongen, derefter kom kirken, hvor biskoppen var overhovedet, så kom adelen, og nederst i hierarkiet var arbejderne, som bestod af fæstebønderne og landarbejderne. På grund af byernes svandt ind, stoppede vareudviklingen mellem byerne, og derfor blev godsejerne selvforsynende og havde brug for arbejdere til at passe deres jord. Hermed tog bønderne deres gårde i fæste hos kejseren. Dette forårsagede, at de mistede deres selvstændige besiddelse af deres gårde, men til gengæld fik de beskyttelse med lokale adelsmænd og borgherrer. Den kristne kirke var opdelt i 2 grupper. Den ene gruppe var de romersk-katolske, og den anden gruppe var de græske ortodokse. Den vestlige kirke havde mistet en del af sin magt og ønskede derfor at lave en ny reform. Denne reform styrkede pavens magt, og dette førte til starten på korstogene under Urban den anden. I bilag 8 fortæller Bente Clausen, at Gud havde en plan for de kristne, nemlig at de skulle befri de kristne helligdomme, der var under muslimsk herredømme. Det første korstog opstod derfor som resultat af pave Urban den andens prædiken og opfordring til korstog for at bekæmpe de vantro i de muslimske lande i år 1095. Korstogene var et forsøg på en kristen ekspansion, og målet var det hellige land Jerusalem. Bilag 4. Den franske historiker Regine Pernot, som er skrevet i 1960. Den franske historiker Regine Pernot beskriver korstogenes betydning i samtiden. Kilden bliver brugt som en beretning, da Regine er historiker, og hun fremstår neutral. Kilden er troværdig, fordi hun er historiker. Regine antager, at korstogene aldrig vil forstås, hvis man forklarer dem med moderne begreber som udvandring eller kolonisering. Hun mener derimod, at ordet korstog aldrig blev brugt i middelalderen, men det var derimod et moderne udtryk. Hun forstår, hvorfor korstogene, hun mener, at for at forstå korstogene skulle man være kristen, og det er derfor dybest set en meget sådan kristen forestilling, der var gældende. Bilag 5, som hedder en muslimsk vurdering af korstogene, og er skrevet af Akbar Ahmed. Og han er en fremtrædende muslimsk forfatter, og han skriver om korstogene. Han er bosiddende i Vesten og giver derfor et repræsentativt syn på den muslimske vurdering af korstogene, da han selv er muslim. Og det vil sige, at man kan sådan tro, at han generaliserer de muslimske holdninger ud fra sin egen mening. Og han mener, at mindet om korstogene bliver stående i Mellemøsten og farver derfor den muslimske opfattelse af Europa. Han siger blandt andet, at det er et minde om et aggressivt, religiøst, fanatisk Europa. Så er noget til sammenligningen, og problemstillingen er at sammenligne begreberne jihad og korstog ud fra bilag 3, 7 og 8, og uddraget fra en bog, og det hedder Forskellen mellem korstog og jihad 2003. Det er skrevet af islamekspert Bernard Lewis. I bilag 7, 8 og uddraget fra bogen Islam i krise, hører vi forskellige synspunkter på, hvad jihad og korstog er. I bogen Islam i krise sammenligner historikeren Bernard Lewis kristen og muslimsk hellig krig, altså korstog og jihad. Da han er en kendt historiker, fremstår han troværdig og neutral, men han er samtidig islamkritiker, og derfor kan man godt sige, at
at kilden har en tendens, og den kan derfor fremstå utroværdig. Og det kan den jo gøre, fordi han er islamkritiker, og derfor vil se kritisk på islam, og derfor ikke kan forholde sig neutralt. I kilden bliver jihad udlagt som det muslimske ekvivalent til korstog. Begge de her hellige krige er erklæret og ført for den rette tro mod den vantro fjende. Der er dog en forskel på begreberne jihad og korstog. Korstoget opstod sent og repræsenterer en drastisk afvigelse fra de kristne grundværdier, og der udtrykkes i evangelierne. Og jihad, det stammer fra begyndelsen af islams historie og er nærværende i skrifterne, i profetens liv og i hans handlinger. Så man kan sige, at korstogene var noget, der kom sent i kristendommen, og jihad, det var sådan noget, der har været der fra begyndelsen. Og de her ligheder og forskel mener man ligesom kan ligge til grund for stridighederne mellem jihad og korstogene, og det kan være årsagerne til det stadige konfliktmønster, der er mellem islam og kristendommen. Og det forklarer Samuel P. Huntington i bilag 7, som hedder The Class of Civilization. Og han mener, at konflikter mellem islam og kristendommen er et resultat af deres ligheder. Og begge religioner er monoteistiske religioner, som modsat de polyteistiske religioner har svært ved at acceptere en yderligere guddom eller en anden gud. Og begge religioner er universalistiske religioner, og de hævder begge at være den eneste sande tro, som alle mennesker skal tilslutte sig til. Både kristendommen og islam er også missionerende religioner, og de mener, at deres tilhængere har en pligt til at omvende ikke-troende til den eneste sande tro. Ja. Så er vi kommet til vurderingen, og min problemstilling hedder vurdere betydningen af korstogene på kort og på lang sigt ud fra bilag 3, 6 og 8. Det var først i oplysningstiden, at man indså, hvad konsekvenserne af korstogene var. Bilag 3 er skrevet af Voltaire under oplysningstiden, og Voltaire var en af de mest betydningsfulde franske oplysningsfilosofer. Vi benytter kilden til at se på, hvordan korstogene påvirkede tankerne under oplysningstiden. Voltaire, han var modstander af kirken og religionen, og han mente, at den havde en ødelæggende indflydelse på samfundet igennem den fanatisme, som den fremkaldte. Voltaire mener, at vi alle er brødre trods forskellige religioner og kulturer, og han siger, det kræver ikke stor kunst eller udsøgt veltagenhed at bevise, at de kristne bør være tolerante over for hinanden. Jeg går længere. Jeg siger, at man skal betragte alle mennesker som vores brødre. Hvad? Tyrken min bror? Kineseren min broder? Jøden? Manden fra Siam? Ja, uden tvivl. Er vi ikke alle børn af samme fader og den samme gudskabninger? Voltaire, han kritiserer her kirken for, han kritiserer, at man ser ondt på andres religioner, fordi man mener, at ens egen religion er den eneste rigtige. Og han er meget kritisk over for den her fanatisme, hvor man ligesom forfølger og fordømmer dem, der ikke tænker som en selv. Og bilag 8, det er en artikel fra Kristeligt Dagblad, som hedder Vold og fromhed forenes i korstogene. Og artiklen fortæller, hvordan synet på korstogene og dets konsekvenser var i 1999, som altså er mange år efter oplysningstiden. Artiklen er skrevet af Bente Clausen, og i artiklen indgår der blandt andet et interview med Kant Mag Christian Ewerbusch, der har skrevet speciale om propagandaen i den tidlige korstogsretorik, og lektor Carsten Fledelius, som har skrevet artiklen om korstogene i den store danske enklopædi. Billedet beskriver, hvordan jødehadet opstod med korstogene, og hvordan korstogene opfattes helt forskelligt. Christian Ewerbusch mener, at arven for korstogene kan ses i Mellemøsten-konflikten i 1999. Han mener, at korstogene leverede det første eksempel på systematisk jødeforfølgelse, og det skabte en
antisemitisk tradition, som førte til, at staten Israel blev dannet. Staten Israel var sådan, altså han mener, det var startskuddet til jødehadet i den arabiske verden, og han mener altså, at jødehadet stammer fra korstogene, og det kan ses i nutiden. Carsten Fledelius mener, at korstogene er skyld i tankerne om, at kristendommen er en voldelig og intolerant religion. Og den her tanke, den lever stadig blandt muslimer i dag. Han forklarer, at selvom muslimerne har et meget negativt syn på korstogene, så er korstogene en af de mest romantiske perioder i den vesteuropæiske civilisations historie. Og at de her korstog, de er en vigtig brik i identitetsdannelsen i Vesteuropa. Ja, og nutidens syn på korstogene og dets påvirkning af nutiden bliver beskrevet i artiklen Den hellige krig foregår her nu af Anne M. Sørensen. Og artiklen den omhandler et interview med den svenske journalist og forfatter Jan Guillou. Og han mener, at vi ikke har lært noget af historien, og at Vesten i dag i sig selv er et korstog. Og han siger, den hellige krig foregår lige nu igen, og dæmoniseringen af fjenden er den første og vigtigste element i den krig. Det vil ske gang på gang, og alle medier vil blive ved med at tale om faren for islam, og at der er for mange indvandrere, der ødelægger Sverige og Danmark. Han mener, at fjendebilledet i dag stadig er muslimerne og deres religion islam. Jan Guillou snakker om bagvaskelseskampagnen mod muslimer. Og han mener, at problemet ligger i, at man i dag er for uvidende med hensyn til religionerne, og man ved ikke, hvad forskellen på islam og kristendommen er. Og det gør ligesom, at det er let at manipulere med den offentlige mening. Og han fortæller, hvordan der blandt andet er mange sådan beslutningstagere i Skandinavien, der har et helt fordrejet syn på islam. Og altså, at islam ses som en religion, der går ud på at være terrorist, eller undertrykke kvinder og være farlig. Men sådan ser virkeligheden jo ikke ud, og det, altså, han snakker om, at den her uvidenhed ligesom skaber en masse fordomme om islam. Og han beskriver, hvordan den kristne og den jødiske og den islamiske fundamentalisme er nøjagtigt den samme, og at islam bare er en overbygning af kristendommen. Og til sidst i artiklen fortæller Jan Guillou, at han frygter for demokratiet, og han siger, ja, det er jo den situation, man nemt kan frygte, at demokratiet afvikles i kampen mod islam og terrorisme, fordi vi begynder at kræve stærke ledere og satse på sikkerhed frem for demokrati. Ja. Og konklusionen ud fra de overstående bilag, det er jo, at der ses for eksempel et negativt syn på korstogene ud fra bilag 3. Og det negative syn, det ses i form af den her ligestilling, som, altså for religionerne, som Voltaire ønsker, og som der ikke sås under korstogene. Og han mener ligesom, at alle religioner er lige meget værd, og ingen religion er bedre end en anden. Og altså det er jo så det med korstogene med, at man ikke skal bekrige hinanden på grund af religion, fordi vi alle sammen er lige. Og bilag 8 og artiklen fra Politikken beskriver, hvordan korstogene har påvirket nutiden. Og bilag 8 beskriver, at Mellemøsten-konflikten illustrerer det jødehad, der opstod under korstogene. Artiklen fra Politikken beskriver, hvordan muslimerne og islam i dag stadig ses som et fjendebillede. Og Jan Guillou siger, at han frygter for demokratiet, fordi vi begynder at kræve stærke ledere og satse på sikkerheden. Og det kan vi jo perspektivere til vores samfund i dag i form af terrorangrebet i Paris den 13. november. Og det har jo skabt meget rædsel, og det er ligesom igen med til at gøre islam til fjenden og muslimerne til vores fjender.